Vi har kaldt vores serie en rejse langs Hærvejen. Og hvad er så Hærvejen? Det er en færdselsåre mellem Viborg og Dannevirke, der er ca. 250 km lang. Og den har løbet her fra Arild tid, og som nu benævnes Hærvejen. Med Hærvejen tænkes uvilkårligt på krigsfolk. Men betydningen har nok snarere været skare. En hærskare er ikke altid soldater, men i almindelighed en skare mennesker. Kært barn har mange navne, og vejen kaldes både i Jylland og Slesvig også Oksevejen. Et navn, som ganske dækker udmærket. Den tur, eller de ture, vi har taget, er langs steder, som vejen har gået. Og en del historiske steder i egnen og omkring den. Vi må huske på, at der er ikke tale om en vej i vor forstand, men en vejføring, der kunne blive 100 meter bred. Man fulgte jo et spor, som andre har gået eller kørt på. Og hvis det blev for besværligt, dannede man blot et spor ved siden af, og kun ved vadestederne snævrede færdselen i. Mange mindre handelsveje fra nord samles i Viborg. Og vi har valgt at følge nogle af ruterne i Himmerland. En fra Aalborg, hvor vi begynder i Borgmosen ved Års, og fra Løgstør, hvor vi stopper op ved Vitskøl Kloster. Og det er meningen, at vi fortæller om turen ind til begge i første omgang. Og vi har tegnet dette kort, der i store træk viser ruten. Og vi lader kortet stå et øjeblik. Borgmoserfæstningen blev vort udgangspunkt. Måske ligesom kæmperne i bronzealderen, der for mere end 2000 år samlede sig i store skarer ned gennem Europa og drog mod Romerriget. Anlægget her ligger i en moser og dækker et område, der er ca. 100 meter bredt og 150 meter langt, hvor rejseledsager Vagn Larsen står her ved den brolagte vej, der fører over voldgraven. Der som en bugtet linje fortsætter ind over holmen. Der er af græstør opbygget en snes hustomter, som vi ser her. Og i baggrunden en vandreserve til at imødegå vanskelige tider, eventuelt en belejring. Den største hustomt var på 6 gange 23 meter, og Vagn mener, at det her har været høvdingens hus, som han her står ved, i det brolægningen stopper her. Der var anlagt voldgrav om hele området, og den bliver pænt holdt af Års Lokalhistoriske Museum. En sti fører fra Holmen over til en parkeringsplads, og derfra tager vi sydpå til den lille landsby Testrup. Og vi kommer til kirken, der ligger højt ved den store gård, Testrup Gård. Kirken er uden tårn og restaureret 1980-84. De arkæologiske undersøgelser i forbindelse hermed afslører, at der har været et bredt tårn, og i forbindelse hermed et hospital. Og ruinerne heraf er nu afdækket, og turister kan bese anlægget. Testrupgårds store lade
med det fine lille spir, som Vagn Larsen i sin ungdom har været med til at bygge, ligger mellem kirken og en interessant ruin i gårdens have. Det er fundamentet til nederste etage af et middelalderhus, der indeholdt hovedbygningen til Testrup Kloster. Kongelige rejsende og gejstlige på rejser af Hærvejen kunne overnatte i denne bygning. For eksempel skal Christian den 3. have overnattet her på en jagttur i året 1542. På den videre færd sydpå kommer vi over den store bro ved Simeste Å. Og ved broens ombygning i 1900 fandt man i bundens mudder et gammelt fundament af en granitbro fra middelalderen. Der har været forløber for senere træbroer. Fra Simeste Å tager vi sydøst over til et par af Jyllands største jættestuer ved Snebom. Og den første vi kom til er Spanskøj, der dækker 22 meter i diameter og er 6 meter i højden. Og et par hundrede meter derfra ligger den noget større Snebhøj. Og begge indeholder den himmerlandske specialitet med dobbeltkammer. Jættestuerne er bygget op af store mandshøje sten, som man kastede jord op over, og derved dannede højen. Der er adgang til højen, og igennem venstre kammer kommer vi ind i gravkammeret. Og her ser vi Vagn stå oprejst og viser dermed dens imponerende størrelse. Det højre kammer er noget mindre, og begge kamre har været brugt til flere begravelser. Så når man dengang gik til sine fædre, var det i bogstaveligste forstand. Folk på egnen omkring det nærliggende Hvilsom Sogn fortæller om de gamle spor over de flade heder, og det er en meget smuk tur i dette område på den gamle Lynghede, der nu godt nok for en stor del er beplantet med graner. En hedebrand i 1860 bredte sig over store områder og blev først standset ved Skravvej Bæk, der går lige nedenfor dette smukke spor. Der blev også gravet tør i heden, og den lille sø her er en gammel tørgrav. Vi følger et kønt dige, hvor lyngen er ved at blomstre. Området, der ligger mere i vestlig retning, går nu ind i Støtrup Plantage. Og lidt hen ad vejen får vi øje på et lille rådyr. Vejen drejer igen sydpå, og ved den nye amtsvej fra Hobro til Skive, som vi kører over, ligger ruinen af Skravvej Møllegård. Det er en tidligere storgård, og de kamtakkede gavle er den sidste rest af svunden storhed. Skravvej Bæk løber gennem et kønt engdrag, og man kan på bakkeskråningerne overfor ane gamle spor. Den store stationsby Møldrup, som nu ligger ved hovedvejen A13 mellem Aalborg og Viborg, har haft en gammel bydel, der har ligget hernede i Dalstrøg. Der er kun få ejendomme tilbage. Disse mange vandhuller her er også gamle mosehuller. Og vi ser indhegninger til ungkvæg, der nyder den frodige græsbund. Og disse enge breder sig omkring Lund,
der ligger lige i nærheden af byen Rom. Der ligger ved den gamle Hobro-Viborgvej. Rom har en kvaderstenskirke fra middelalderen med pyramidetag. Vi vil studere handelsvejen fra Thy og Hanherred, som kommer over Limfjorden ved Agersund, og har fulgt kysten fra Løgstør forbi Vitskøl Kloster. De store bygninger har indtil reformationen tilhørt cisterciensermunkene, og efter reformationen blev klosteret overtaget af danske adelsmænd. Og en af slægterne, Bjørn Andersen Bjørn, har givet gården navnet Bjørnsholm. Som tak for sejren ved Grathed i 1157 skænkede Valdemar den Store sin fædrene ejendom, Vitskøl landsby, til cistercienserne. Der startede et kirkebyggeri, der efter planen skulle blive Nordens største kirke, større end domkirken i Lund. Men pengene slap op, og nu står kun ruinerne til minde om det store projekt. Og disse ruiner faldt i sin tid sammen, og Nationalmuseet har nu fremdraget dem. Munkene blev bekendte for deres smukke haver. Og ved denne store jernlåge kigger vi indenfor i anlægget. Staten har overtaget ejendommen, og den har nu sit gamle navn Vitskøl Kloster og er indrettet som en ungdomsskole. Og munketidens prægtige haveanlæg er nu stort set genskabt, med mange lægeurter indrettet i forskellige gårdhaver. En forstander Lets hustru, Magne Let, har udrettet et stort arbejde for anlægget, der årligt besøges af mange turister. Vort næste mål er den gamle herregård Lerchenfeld. Der er placeret i den nordligste del af Lerchenfeld-Ådal. Gården, som i middelalderen hed Bonderup, og er kendt gennem himmerlændingen Thit Jensens store roman, Jørgenlykke. En senere ejer af gården blev den fynske borger- og greveslægt Lerche, der gav gården navnet Lerchenfeld. Slægten Lüttichau har også været ejere, og de solgte i 1792 ejendommen til de 3 stuehandlerbrødre Mikkel, Jens og Peter Kjeldsen. Og det er stadig Kjeldsen-slægten, der ejer gården. Den nuværende ejer er Landbrugsrådets præsident Hans U. Kjeldsen. Lerchenfeld Å er i stand til at forsyne de store voldgrave med vand, og driver også en vandmølle. Åen er en af Himmerlands store åer, og gennem den store fredede ådal, kaldet Holmen, munder den ud i Lovns Breding, Limfjorden. Holmen er et ejendommeligt landskab, der oprindeligt bestod af en række holme, omgivet af vand. Og efter sænkningen af vandstanden er der nu en række kublede holme, omgivet af lave engarealer. Og langs vejen findes de markante opbyggede jorddiger, der også inddeler de mange jordløjer, hvor kreaturerne græsser. Og jordvoldenes størrelse kan bedømmes her i forhold til manden ved foden af diget. Lerchenfeld Å går for enden af dette lange dige, og på den anden side af ådalen ligger den gamle landsby Ullitz. De mange lange lodder blev nok udskiftet fra Lerchenfeld i forbindelse med landbrugsreformerne i slutningen af 1700-tallet.
Her er en repræsentant for kvæget, der går i foldene på holmen, og den kunne være mage til de stude, der i tusindtal blev drevet på hær- og okservejen. Det er nu nok en tyr, men alligevel. Vi traf også på disse smukke brune heste. Men de lokale folk, som var med på turen, kalder disse her sorte heste for de rigtige efterkommere af jyske heste, der trak de tunge fragtvogne på hærvejen. I hvert fald var det flotte heste med de store såkaldte puder på haserne. Men vi må løsrive os fra det storslåede naturområde, og langs med de store diger drager vi ind til Vesterbølle by, der ligger på holmens østre side. Og vi tager først op til den højt liggende Vesterbølle kirke. Og her ved siden af våbenhuset finder vi slægten Kjeldsens familiegravsted. Lige neden for kirken har der en gårdmand fra byen indrettet sin gård som et lille landbrugsmuseum med gamle brugsting fra ude og inde og landbrugsmaskiner. Læg mærke til den gamle hestegang på gårdspladsen. I midten af Himmerland, omkring Ålestrup og Fjeldsø, boede et stolt og frisindet folkefærd, kaldet knaberne. Og man fortæller, at på dette område har knaberne mødes det om aftenen. Der holdes stadig årlige knaberfester i Ålestrup. Vi følger vejen sydpå til Fjeldsø. Og inden vi tager ind til byen, kan vi se to smukke oldtidshøje til højre for vejen. Fjeldsø ligger i Rins Herred, og beboerne fra gammel tid er de stolte Rins Herreds knaber. De var selvejere og havde ret til at gå med sværd. Under grevens fejde 1534-36 sluttede de sig til skipper Clement, og efter nederlaget var det så slut med gårdenes selveje. For gårdene og kirken kom nu under herregården Lille Restrup. Byen Fjeldsø har sit navn efter den lille sø, hvor husene og gårdene ligger kønt omkring. Hærvejsforskeren Mads Lidegaard mener, at hærvejen har gået om ved den lille bebyggelse Ettrup sydøst for Fjeldsø og langs med Simeste Å, som vi nu ser igen. Åen har fået lov at bevare sit oprindelige forløb og snor sig smukt gennem ådalen. Mellem to oldtidshøje holdtes Rins Herreds ting på åens side over for Skinnerup Bro. Tinget fungerede indtil 1688, og en stor sten markerer stedet. I kejserkrigens tid 1627, hvor tyske tropper drog op ad hærvejen, blev det her ved Skinnerup Bro mødt af de Rins Herreds knaber, der med våben i hånd ville forsøge at stoppe fjenden. De tyske tropper regnede nok ikke modstanderne synderligt, og en overmodig tysk soldat gik op på højen og trak sine benklæder ned og viste fjenden sin bare ende. Det skulle han nu ikke have gjort, i det skytten på Lønnerup gård med et velrettet skud traf soldaten i enden. Han døde faktisk af det og blev begravet i et hjulspor på stedet. Skelettet blev fundet i 1984, da man gravede ud til naturgasledningen.
og skelettet og skyttens kugle kan nu ses på Viborg Museum. Her ses maskinerne, der arbejder på stedet, hvor soldatens skelet blev fundet. Og Skinnerup Bro ses her i 1984, da man førte gasledningen under åløbet ved en stor teknisk manøvre. På egnen fortælles, at der på Spangårds mark ligger rester af en kirke fra middelalderen. Og vi krydser Skinnerup Bæk og finder højt oppe på marken de to oldtidshøje, som Mindrup Kirke i sin tid lå imellem. Fra kirkepladsen er der en storslået udsigt over Simeste Ådal, men der findes kun få kvadre tilbage af kirkebygningen. Der er jordvolde, og Vagn fortæller drengene om kirkens historie, der strækker sig helt tilbage til omkring 1200-tallet, hvor kirken og den lille bebyggelse omkring denne var optegnet i Viborg Domkirkes bøger. Sygdom og armod og ufred har nok udslettet det lille samfund. Kvadre fra Mindrup Kirke skal være anvendt ved bygningen af Løvelbro, og alterkalken fra Mindrup